kæft, de er velkommen i cirkus. Se, det er mig, der skal stå lidt for forestillingen den her eftermiddags-aften. Cirkus. Det er fantastisk. Altså man kan sige, man er jo i cirkus som publikum, hvor man sidder og får det hele serveret. Og så er man i cirkus som artist, hvor man skal knokle og slide sig selv i stykker hen ad vejen med alt det, de præsterer. Og så er der mig, der ligesom er mellemvejen, der vader ind og vader ud og er med i hele forestillingen. Ved, hvad der kommer, men skal have det til at hele og fungere og sætte det sammen. Og helst kaste noget glans over artisterne og en forståelse blandt publikum. Det er jo ligesom min rolle, og den kan jeg godt lide. Hvad synes du egentlig, der er det bedste nummer i forestillingen til Cirkus Arena? Altså, jeg synes, de alle sammen er rigtig gode. Jeg synes, det er virkelig svært at sige. Men der kommer på et tidspunkt en Diabolo-mand. Altså, han kan det der djævlespil der, og det gør han sindssygt godt. Og der tænker jeg bare ligesom, det kan godt være, at ham, der bærer sin kone på panden, det er måske endnu sværere, endnu mere af kæmpe kvalitet, verdensklasse. Ja. Men det der med, at man mærker hele teltet, der bare runger, og folk er med og klapper, og stemningen bliver løftet, det synes jeg jo er en kunst, også at kunne. Når Cirkus Arena er overstået, hvad har du sådan tænkt? Der har du nogle store planer i tv eller andet? Ja, altså når Cirkus Arena er overstået, så skal jeg i gang med noget, et nyt kapitel inden for nogle nye programmer. Mm. Og det glæder jeg mig rigtig, rigtig meget til. Ja, det glæder vi også til at se.